velkommen til den her video. Ja. I dag er vi lidt flere, fordi vi står sammen med banden og flækker alle. Yes. God intro. Ja. Så skal vi måske holde vores kæft nu. Bedste intro ever. Ja. Undskyld at min lille forsinkelse, men det William han lige har plapret over. Og hvis I undrer jer over, hvorfor der er så mange, det er fordi, at det er banden. Ja, og det hedder de alle sammen. De hedder bare alle sammen banden. Det der, det er banden. Ham, der hedder også banden. På en linje, så vi lige kan... Det er også banden der. Jeg er lige... Jeg tager altså lige et screenshot, og så tager... Kan alle som ikke lige komme... Okay. Okay. Det er jeg lever. Esben, kom nu op, din. Ja. Okay, alle som op på en linje. Jeg tager lige et screenshot. Ja, jeg vil også have et screenshot. Nej, der vil faktisk screenshot med hele banden. Jeg har faktisk... vi har engang taget et screenshot med Lars af 30 personer. Esben kan jo lige tættere på. Drenge. Så åbn. Der kommer bare noget ødelægge. Fuck dig, mand. Fuck Sofus, mand. Som I nok ved, dem der er i gang med at se videoen, det bliver som min forname. Ja. Og det vi er i gang med, det er at tage PvP-minen. Og Lars, jeg miner ikke, for lige før der smidt jeg begge mine pickaxe i lava. Ikke slå mig, Lars. Jeg kommer til at smide begge mine pickaxe i lava. Hallo. Fedt, jeg skal lige lagt William. Nej. Hallo, hvem er det, der optager? Hvem optager lige nu? William. Nej, hvad laver I? William. Ja, så det korter måske lige for mig, men det er fordi, de der, det gav mig et rigtig dårligt rød. William, den her bande, den passer bedre til os, end den der Black Wolves bande. Der er hvor ingen, der snakker. Der er en eller anden usynlig menneske, der slår til mig. Hallo, I tumper, lad nu være med at hoppe i. Ja, præcis. Drenge, den gamle bande, mig og William, vi var med i. Den gamle bande, mig og William, vi var med i. Det var sådan, det var en bande, hvor der var ingen, der gad snakke, fordi det var sådan alt meget gamle, eller hvad man nu vil kalde. 18 år. Der var i hvert fald, altså, vi sad der og talte sammen med Coolboy. Det var rimelig cool. Jeg klatrer lige rundt. Prøv lige, okay, drenge, du styrer ikke. Ulla, den blev reset nu. Ja, gutter. Gå ned og miner. Den er reset lige om nu. Nu. Mine. Din spade, du kan ikke mine, du skal hjælpe. Okay, jeg skal også mine. Når hvis det lige pludselig cuttede fra et godt stykke tid siden, så var det fordi, at jeg ikke havde set, at videoen havde stoppet. Den cuttede for mig, fordi jeg lige skulle skrue ned, fordi jeg tumper. Ja. Smart valg, ikke? Au. Hvorfor fuck er der ikke nogen Peanuts. Og så miner jeg ned på en dia. Kan jeg ikke bare smide den lille lort ned i lavaen? Alle op. Så er vi afsted. Jeg følger bagtrop. Okay, så må de ikke være, P-vagten, A-vagten, han skal være nede ved P-vagten. Der er en regel om, at nej, og P-vagten skal være her. P-vagten skal, der skal være en vagt nede ved P-vagten, sådan er reglen. Okay, drenge, er vi klar? Jo, hvor selv. Hvis der er en P-vagt på, så skal der være en normal vagt nede ved dem. Jeg har ryggen. Godt. Sådan. Okay. Vi har allerede tjent en hel Ja. Ja, altså, okay, er det okay? Drenge, er det okay, hvis jeg viser vores chests ting frem? Jeg hjælper, jeg kommer lige med. Ja, okay. Det her, det er rodekisterne. Det er ikke så godt, at man kigger i dem. Ja, det herovre, det er rod. Det er bare alt sammen skrald. Vi har faktisk nogle fisk. Men hvis vi går herover, Herover er der noget bedre. Chestplates, bukser, sko og svær. Og så her mad. Og hvis I kommer med mig hernede under dem her, der har vi alle vores gode sager. Hvis jeg lige, nu miner jeg lige dem her. William, det er nemmere bare mine en blok. Prøv at se her. Så har vi det her. F-coin. Der vil meget give hvor. Er der en diaguy i F-coin? Okay,
Og mig og William, grund til, at vi er ikke færdige nu, men vi skal lige skynde os over og hjælpe, kan man høre. Vi bliver råbt af. Okay, hvor er det henne? Jeg skal hylde. Hvor fanden er I henne? F-coin. Okay, F-coin, det er over på den anden side herovre. Okay, det er derovre, hvor jeg er i gang med... Nej, det skal jeg nok ikke. Lad os rykke tilbage med det her. Der var der også nogen. Jeg hopper i F-coin. Lad os gå tilbage med det. Øj, han er det er krukke, dreng. Det er krukke. Hvad så, krukke? Krukke skal dø. Ej, dreng, hvad gør vi? Dreng, hvad skal jeg gøre? Dreng, hvad skal jeg gøre, hvis at... Dreng, hvad skal jeg gøre, hvis at ham der, han kommer? Ham der med det ved jeg et eller andet TikTok. Nej, hvad han nu hed. Hvad skal jeg gøre, hvis han kommer online? Det er fordi, der er en person, en F-coin person. Det er ham skal Jeg hopper ind. prøve at gøre mig gode venner med. Hvor ligger vi i Dias? Jeg fik lige Ellie Boy. Jeg Mr. Crockett. Okay. Okay, nu skal jeg lige skynde mig, hvis videre. Nice. Nå, okay. Jeg løber lige ned. Jeg løber lige ned igen. Det... Hej. Hey, der er en mini-ø til. Wow. Hallo, din dumpe. Men hernede, vi fik en med masser af poletter, så nu har vi nogen. Der er masser. Okay, og ja, altså drenge, Lidt vi brød. kan lige komme med op og lave en auto. En auto allerede? Du satte mig hurtigt. Du satte mig hurtigt på aftrækkeren. Ballepas. Drenge, hvad skal jeg gøre, når jeg har ekstra af det der på? Fordi vi har for meget svær. Ja, præcis. Bare lave blomster, så det bliver bedre, det her armor. Okay. Det er svært. Esben, jeg løb. Okay, skal vi løbe? Esben. Okay. Jeg går ud. Der er ikke nogen. Okay, det jeg så gør nu, det er, jeg løber ud og tager verdens største viskerløber alene. Nej, du gør ikke. Du løber sammen med mig og Esben. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Ud af betanen. Hvorhenne ude på talen? Dreng, vi har 5. Kom. Portal 5. Det er også der portaler, der bestemmer her lige nu. Portal 5. Portal 5. Oj, der er noget, Grej. Jeg ved ikke lige helt, hvad der sker. Portal 5. Ja. Muldvarpen. Nej, jeg døde 1 HP. Helt ned i enden. Får du ham? Så ham går. Nej. Hvad laver du? Dig. Hvorfor løb du ikke ned sammen med mig? Jeg vidste ikke, hvor du var henne. Nej, jeg talte til Lars. Han var lige bag mig nærmest. Hvis der er nogen, der overhovedet ser den her video, ham der river til skinner. Ja. Vi har DC. Jeg løber lige ind. Dammblokken her. Okay, der kommer en. Bare lad som om du ikke har set ham. Ej, hvem fanden har ødelagt hele vores egen bootsted? I er nogle kejler. Ja. 3. Før der var bootsene, der var de ødelagt. Hvorfor tager du alle bussene ud? Hvorfor kan jeg ikke nå dig? Jeg kan lige præcis ikke Jeg gjorde så det så pænt ud. Det er lige med ingen, der gider have det her, som er sådan ved at være udlagt. Ingen, der gider have det, så er der ved at være udlagt. Men så combine dem. Det er også det, jeg er i gang med. Okay. Nej, hallo, kun combine. Gode til PvP, vores bande. Ham der er Isman. Det håber jeg i hvert fald, han er. Det er derfor, at William gerne gider gå sammen med ham. Kun combine. Eller gå sammen med alle andre. Nej, hallo, lad være med combine. Så Isman, han er en god person. Og Til der er en, PvP. der hedder den lille bot. Ham der. Næste gang, så døde jeg, da jeg gik sammen med ham. Hvad hedder det? Portal 8. Okay, Isman. 8. Jeg kommer. Okay, 8. Hvorhen 8? 8. Nej, jeg dør. Dreng. Der er en inde. Dreng, jeg dør. Ej, det er også dig. Godt. Jamen, det er fordi, at mig og Esben, vi gik ud. Hvad, han er her. Ja, han kom. Snak Johannes. Esben, godt. Snak Johannes. Hallo? Der er herre... Hvad får du den dobbeltteamer? Hvorfor ikke med, drenge? Han er i. Hvor? Til højre, nej, til venstre i portal 8, der er 4 engage. Det er der også til højre, der er røvmange herinde. Okay. Så gå til venstre, så går vi op og smækker dem. Derovre på den anden side. Kan jeg se. Hallo,
du skal på vagtvognen. Nej. Der er nogen. Nej, den er lige blevet rød. Prøv at tage vagtvognen. Nej, den er lige rød. Nej, den er ej. Jo, lige før. Mit net det røg lige, så... Hvad? Ja, sygt Hvad dejligt. gør vi? Hvad gør vi? Den her. 6. Nummer 6. Kom, portal 6, portal 6. Portal 6. Okay, kommer. Vi Jeg går tager ikke bare nogen ind. herinde. Portal 6. Okay, jeg kommer til den lille pot, det skal jeg ikke. Jeg skal holde mig væk fra den lille pot. Lige pludselig så kommer han til at dræbe mig i stedet. Jamen han er han ikke? Okay, portal 5. Der er lige to andre. Kom ind. Hvorhen? To andre. 5. Hjælp! Kom og hjælp over ved indgang til portal 5. Portal 6. Portal 5. Ja, det er 6'eren, det er 6'eren, siger jeg. Okay. Hvorhen? Vi er nok at rode Vi har sådan. selv hernede, Der var en altså... anden russer og en eller anden Astro. Ja, tilbage. Mulvap. Kom, dit gear. Jeg står bare hernede. Sindssygt. Nej! Jeg ved ikke, hvor fuck det er henne. Ja, jeg fik det. Nice. Hallo, skal vi gå ind i portalen? Nice. Han prøver på at nakke mig. Hallo, vi tager lige portalen. Vi kan være i lige nu. Portal 5. Prøv lige, hvad sker der, før vi går? Dræb mig, Alstor! Hallo, jeg ved ikke dig. Muskelsej var her. Jeg får bare på folk. Ned igen. Kom han ned igen. Jamen, jeg fik Men kom. Jeg dræbte en med fuck meget. Portal 8. Der er en i portal 8. Det var ikke en af os. Der kom ned til mig. Dræb ham der. Ja, leg lidt med ham. Dreng, gå lige her. Okay, jeg kommer. Nye celler. Dem der. 8'eren. Kom. Dreng, jeg har meget ekstra gear på mig. Jeg kommer op til Og så lad os så løbe tilbage. Okay, kan jeg få nogen med tilbage? Jeg spørger bare lige, er I klar over, hvor fucking meget vi har mistet? Hov, der kortet den af igen, fordi at nu er den gået 10 minutter lang. Dreng, Kom. kan vi lige komme med tilbage, så vi kan lave en auto? Det er så fucking dumt at combine det. Dreng, kan vi ikke lige mødes på portal 8? Kom, portal 7. Til cellen. Okay, alle sammen til portal 7. Hallo, Vi skal- ikke combine mere. Der var William, skal du også lave en auto? Det er fucking... Jeg laver det bare hernede af. Ja. Du Okay. kan fucking broke gear engang. Dreng, vil I også være med til outroen? Ej, vi har mistet meget, ja. Jamen, der var combine. Så, det bliver alt for den her video. Hej. Ja.